hedder Nana, det er Rikke, og det er Mark. Og vi vil lave et projekt med en vulkan. Og I skal nok se, hvad der sker lige om lidt. Og vi vil læse noget op om vulkanen. Det behøver ikke lige at være med den, men alle vulkaner. En vulkan er en åbning eller en sprække i jordoverfladen. Tillader varmt smeltet bjergart, også kaldt magma. Aske og gasser er udvindende til overfladen fra dybe til niveauer op under overfladen. Vulkaner forekommer dog også nogle steder på de teknologiske plader. Dette kaldes et hotspot. Her stiger magmaen af endnu en ukendt årsag op gennem pladen og danner en vulkan. Et hotspot er stationært, hvilket betyder, at efterhånden som den teknologiske plade flytter sig, vil der blive dannet nye vulkaner. Det mest berømte hotspot har skabt øgrupperne Hawaii midt i Stillehavet. Vindsystemer. Jetstrømmende støvskyen kan hurtigt fordele sig over store områder og inden for en måned når. Et hav fordeler sig rundt over for eksempel en hel del nordlige halvkugle. Jordens overflade er konstant på grund af, at jordens indre stadig er omkring 6-7.000 grader varmt. Denne aktivitet medfører, at der på overfladen er vulkanudbrud og jordskælv. Et vulkanudbrud opstår, når materiale fra jordens indre kommer op. Så. Nej, se, der er et hus, der væltet. Det kan vi ikke have. Vent lige, jeg skal lige vise jer. Den er lille dims. Den skal vises, den skal dø i dag. Så skal dø. Så hvis vi lige kan få noget sørgelig musik her, så vi har lavet noget om bag vulkanen, så vi vil gerne have kameramanden til at komme herhen. Nej, alle husene vælter der bare. Vi har malet det, så det skal forestille det indre i vulkanen. Der er magmakamre og alt muligt lava. Vi har lavet det til at ligne, at det er det, der er inde i vulkanen. Alt det. Og så vil vi gerne vise, hvordan en vulkan går i udbrud. Og det skal vi have hjælp til. Og det er vores rigtig gode veninde Amalie. Så bliver kaldt Malle. Ja, jeg skal kalde navnet Malle. Okay. Malle, hvordan fungerer det her? Jo, altså, vi har eksperimenteret med det derhjemme, og vi har så fundet ud af, at man skal bruge natron. Man kunne også bruge bagpå, men det virker ikke så godt. Der kommer ikke den der effekt med natron. Og så noget koldt vand, det må ikke være varmt vand. Og så for man får farven, så kan man jo bruge fugtfarve, som vi har gjort. Yeah. Der har vi så bare brugt noget rødt, men det bliver lidt pink, så man kan jo bare eksperimentere med det, som man vil. Og så kommer der også noget shampoo i. Det kan også være opvaskemiddel, men vi opdagede også, at shampoo det faktisk var lidt bedre. Det får det sådan til at bruge lidt op. Og så til aller sidst, der skal der eddike for sig selv, og så giver det sådan en effekt op. Så det er jo sådan set det, jeg har gjort. Ja, men skal vi så prøve det? Og for den gang, så hvad skal vi så hen til den? Jo, altså, jeg skal bruge blandingen til det. Okay. Alle sammen. Viblet. Nej, ikke så meget. Ikke så meget. Kom så. 1, 2, 3, nu! Det kom ikke helt ned til byen, hva'? Nej, men de har været lidt heldige i dag. Altså, som jeg sagde der, man kunne eksperimentere sådan lidt med det, fordi det bliver sådan lidt lyserødt. Jamen, skal vi ikke lige se, hvad der sker egentlig, hvis det kommer ned på bussen? Altså, det kan godt være, det bryder sammen. Hvad med den My Little Pet Shop der? Ja, du skal dø! Dø! Så, men kan vi lige give en stor hånd til den her vulkan, og vi har lavet med fjer af? Og lige en stor hånd til Amalie, som lige har sat den her i gang, og det var super fedt. Og lad os så give en hånd
den til nogle af vores medarbejdere. Rapporter! Kom med! Og så... Liber! Og Filmer! Og så Sara, som har stået med papirerne, så vi kunne læse. Og den fantastiske Lukas! Okay, vi er fra Lykkeskole! Husene vælter. Men jeg vil faktisk godt starte det. Det vil jeg faktisk også. Jamen, det vil jeg. Hey, prøv at høre her. Jeg vil også gerne, men fordi vi alle sammen eller vi kan blive enige, så kan vi gøre med i lidt sådan. Er I med? Okay, det er faktisk okay. Hey, jeg har en god idé. Hvis vi hælder det herhen, presser lidt mere, og så prøver at hælde det i. Hov, vent. Husene er væltet. Det kan vi ikke have. Dumme hus. Lava i det. Hvad så med den lille Miley's Pet Shop? Skal du hen dø, eller hvad? Ja, den skal dø. Den skal dø. Er I alle sammen klar? Ja, vi er alle sammen klar. Er I klar? Placering af vulkaner på jorden er vigtig. Vulkanernes placering i forhold til breddegrader har en vigtig betydning, og udbrudsskydning, fordeling i stratosfæren. Vindsystemer, jetstrømmene, skøvstyr. Mark, det var et nøj. Mark, gå tilbage, fortsæt. En gang til. Vi skal jo klippe i det. Skal vi bare stoppe det, Bo? Ja. Okay, prøv at vente.